Tak wygląda dzisiaj gmina Ischoj, która w dawnych czasach składała się z trzech wiosek. Tranegild, wioski Ischoj i Torslund. I juli 1993 besøgte en gruppe unge polakker fra Trebinja kommune Ischoj. Besøget var arrangeret af Ischoj produktionsskole Pile Mølle som et projekt under EU's Tempusprogram, og målet var at styrke såvel polakkernes som de unge Ischoj-borgers interesse og indsigt i nationale, regionale og kommunale forhold. Besøget tegnede sig som en succes, og allerede fra starten var der etableret en god kontakt mellem de unge. Polakkerne var opdelt i arbejdsgrupper på produktionsskolens medie- og videolinjer. Deres opgave var, ved hjælp fra danskerne, at producere informationsmaterialer i form af billeder og videooptagelser af indtrykkene for opholdet i Ischoj. Den sociale kontakt mellem de unge polakker og danskerne var vigtig. Der var rig mulighed til at være sammen, også i fritiden. Som her, hvor der var arrangeret grønt koncert på plænen ved Pile Mølle. I slutningen af juli blev Pile Mølles bus pakket, og med John, også kaldet Trokker bag rattet, var det tid at returnere til Trebinja i Polen. Og nu var det danskernes tur til at opleve det fremmedartede. Foran os lå et døgns rejseaktivitet. Polens areal er på godt 312.000 kvadratkilometer, hvilket gør landet godt 7 gange større end Danmark. Befolkningsantallet nærmer sig 40 millioner, og den er Europas yngste med en gennemsnitslevealder på kun 28 år. Polen har eksisteret som stat gennem mere end 1000 år, og landets historie er præget af kampen for at bevare selvstændigheden. Systemskiftet i 1989 og dannelsen af en demokratisk stat har åbnet grænserne og dermed også muligheder for handel og samarbejde med den øvrige del af verden. Målet for vores rejse var Trebinja Kommune, der ligger midtvejs mellem Krakow og Katowice. Men hvad er baggrunden for et samarbejde mellem Trebinja og Ischoj Kommune? Ja, vores samarbejde er jo sprunget ud af vores store arbejde med at skaffe billig varme til Ischoj Kommune. Det medførte, at vi fik nogle gode forretningsforbindelser med et firma, der kunne levere polske kul. Nogle billige kul og nogle simple kul, men som vi kunne trække en enorm masse varme ud af. Det opdagede polakkerne jo hurtigt, at der var noget særligt ved den måde, vi fyrede med det på. Og vi havde sågar energiminister og handelsminister fra Polen på besøg, fordi de havde jo, som det vel har været naturligt, hvor man selv har mange kul, ikke offret det med at spare på kulene nogen særlig stor opmærksomhed. Og nu, når man skulle til at være miljøbevidst og så videre, så galt det jo om at bruge så lidt kul som muligt og få så meget varme ud af dem som muligt. I de få år, vi kørte med vores anlæg, så reducerede vi jo forbruget af kul med cirka 10% og fik samme varme ud af det. Så det var jo en god kunde for polakkerne at besøge. Der var noget, man kunne hente, uden at det behøvede koste så mange penge. Og det bevirkede, at vi indledte et samarbejde.
Trebinja er grundlagt i det 13. århundrede som følge af begyndende minedrift, og området danner i dag grundlag for mange arbejdspladser, hovedsageligt inden for industrien. Kulminen Chieca er den største produktive arbejdsplads med ca. 6.000 ansatte. ...770 mennesker er beskæftiget med fremstilling af blybenzin og motorolie på raffinaderiet. 1.500 er beskæftiget med metalpulverprodukter på metallurgifabrikken. Øvrige hovedproduktioner er zink og blyudvinding. Produktion af ildfaste råstoffer, vegetabilsk fedt og madolier, samt elektricitet og beklædning. At Polen stadig lever under mekanismerne fra det gamle samfundssystem, viser tallene over beskæftigede inden for de forskellige områder. I juni 1992 var der i alt 16.834 beskæftigede. Heraf var de 14.834 offentlige ansatte, og kun ca. 2.000 var beskæftigede i den private sektor. Arbejdsløsheden var forholdsvis lav med et antal på 916. Luftforureningsgraden i hele kommunen er så stor, at alle grænseværdier er overskredet. Vi besøgte Trebinja uden for fyringssæsonen og mærkede derfor ikke meget til den omtalte forurening. Når solen skinner og badevandet er varmt, er det som om alle har andet at tænke på. Den danske gruppe blev indkvarteret i feriehytter, der ligger ned til Sjælosøen. Herfra udgik alle udflugter og besøg. Blandt andet var der en officiel invitation til at besøge Trebinja Rådhus, hvor borgmesteren var vært. Rynek wschodni. I tu nasze doświadczenia wobec wielkiego rynku rosyjskiego możemy w tej wymianie również uwzględnić. First of all, we would like to exchange the experience between the two countries, and we hope that only young people could learn something from the Danish people. As in the past, we were close to the experience of the Western countries. Tak jak to widzimy my z naszej strony, tymi sprawami powinni zajmować się bardzo młodzi ludzie, jako że doświadczenie, które... Efter en lang dag på opgaver i den bagende sol, er det sagen med en slapper ved det svalende vand. Og så var der dem, der havde brugt dagen til at optjene en gang buksevand. Om aftenen var der tid til hygge og indtagelse af polsk mad og kultur. Żebyś wiedziała, tra-la-la-ucha, że kochaneczę, żebyś wiedziała, tra-la-la-ucha.
I 70'erne blev det besluttet, at Trebinje by skulle nedlægges for beboelse og kun fungere som industriområde. Den plan blev imidlertid ændret, men det betyder, at der ikke findes boligbyggeri, der er nyere end fra begyndelsen af 70'erne, og at hele boligmassen er meget dårligt vedligeholdt. Byen skal således startes op på ny. Vi har i første omgang haft som mål, at vi slap for i Ishøj og i Danmark i øvrigt at komme under det kommunistiske åg, fordi krigen nu fik det udfald, den fik. Og den gamle kulturnation Polen måtte jo døje med kommunismen og med det forfald og ligegyldighed, det indebar. Og derfor så synes vi her i byrådet og i kommunen, at vi i nationalstaternes regnskab har en mulighed for at hjælpe et lille område med at fortælle om, hvordan man kan drive en kommune, etablere en kommune, fordi Ishøj blev bygget så hurtigt, og vi måtte skabe vores egne traditioner. Når vi siger det, så er det også fordi, at vi har jo sagt til polakkerne fra Trebinje, at de er meget velkommen til at komme her og vurdere vores måde at arbejde med de kommunale administrationer på, men vi anbefaler dem altså at gå hjem og lave deres egne polske traditioner på det område, som passer til deres kultur og deres måde at agere på. Man skal ikke affotografere et system her, og så tro, man kan overføre det, kalkere det lige over til et andet sted. Det er forkert i alle tilfælde. Ligesåvel som vi ikke ville kunne bruge deres. Polakkerne har jo været i den uheldige situation, at alt, hvad de efter krigen har skulle foretage sig, det har de bogstaveligt talt fået på blåtryk fra Moskva. Overraserende. Og det bærer landet uhyggeligt præg af. Det første år, det er 2 år siden, vi begyndte at samarbejde med den, og det var jo altså vores forretningsforbindelse, kulgrosserfirmaet, som skabte det. Der oplevede vi jo, hvordan at vi blev præsenteret for tegninger, og der var også varmeværker, og det var etableret på et institut i Moskva. Og vi opdagede hurtigt, at det var de samme typer varmeværker, der stod alle steder. Man kunne bare bygge dem større eller mindre, men det var næsten de samme enheder, der indgik overalt. Så der har ikke været nogen som helst chance for nogen til at forbedre eller gøre noget, for man fik besked oppefra, hvordan tingene skulle være. Landskabet omkring Trebinje er flot kuperet med megen skov og søer. Selve byen er domineret af industri og minedrift, og det går ikke ubemærket hen, at vi befinder os i et jernbaneknudepunkt. Det tager 4 timer med tog til Warszawa og 1 time til Krakow. For en dansker er det ren nostalgi at nyde miljøet på stationen. Livet er hårdt i Polen. Lønnen er lav, og det sociale sikkerhedsnet er ikke ret stort. For eksempel var gennemsnitslønnen for en polak for 2 år siden 1 million zloty om måneden. Det svarer til ca. 650 danske kroner. Mange polakker har derfor 1 eller flere småjobs ved siden af det officielle.
Markedspladser er dukket op overalt, og her bliver man tilbudt fødevarer, tekstiler, mærkelige dimser og et stort udvalg af piratkopierede musikbånd og CD'er. Mange russere har her fundet en mulighed for at tjene flere penge til livets ophold, end de kan i hjemlandet. Altså, det er første gang, at jeg i hvert fald har været på sådan en tur her, på en udvekslingstur. Men jeg synes da helt sikkert, at vi har lært noget. Også at de har lært noget af os, at vi har set, hvordan deres land fungerer. Og det synes jeg også, andre skal lov til at opleve. Jeg er da i hvert fald glad for, at jeg får lov at komme med. Ikke? Ja, det er det samme med mig. Det er jo første gang for mit vedkommende, og jeg har haft en utrolig respons på det. Simpelthen en positiv indstilling, og det er dejligt at prøve det for en gang skyld. Hvis I nu umiddelbart skulle nævne nogle få positive ting fra turen hernede, hvad falder jeg så ind? Altså, jeg har det sådan, jeg synes, at folk hernede er enormt flinke, fordi der er godt nok ikke mange, der kan snakke engelsk, men vi kommunikerer altså på fingerspor, også i forretningen, hvis der er noget, du mangler. De hører altså simpelthen det hele frem for dig, indtil du finder, hvad du har. Det er ikke noget med, de står og bliver utålmodige, og jeg synes også, at naturen hernede, den er altså utrolig det andet. Altså, når du kører, det er meget mere bjerglandskaber og landbrug. Det er som om, du går mange år tilbage i Danmark med høstakker ud på marken, og de slår marken med læ. Det synes jeg, det fascinerer mig meget. De kan blive ved med at holde de kulturer, som de har. Jeg kan godt lide den måde, som polakkerne har taget de gamle værdiformer i brug til stadigvæk her i 1993. Så som at de stadigvæk høster med en læ og sådan noget. Der ikke er nogen industri, faktisk meget tærsker og sådan noget, der er sat ind. Noget. Jeg kan godt lide, at de holder fast ved sådan nogle ting. Når vi nu rejser i landet, så er der en række helt indlysende negative ting. Ting, som ikke fungerer særlig godt. Men er der nogle ting i jeres kontakt med polakkerne, hvor I siger, at det er noget, som ikke har været så forfærdeligt positivt? Jeg synes, deres sprog engelsk. Nu af dem, vi har snakket med, der har været en regel, der siger, at hvis du skal med ud på sådan en rejse, skal man kunne engelsk eller tysk. Så dem har vi kunne snakke med. Men ellers stort set synes jeg, at i skolen, der kunne de godt have haft mere engelsk. Nu har de kun haft det, fordi landet er først mere åbent for cirka 4 år siden. Altså kan de kun snakke russisk. Og vi kom herned for at lære dem noget, de skal lære os og sådan noget. Men før man skal kunne komme videre med det projekt, som vi nu er i, der skal sproget altså også være med. Så jeg synes helt klart, at de folk, som har gået glip af det engelske skolen, skulle have tilbudt det gratis, fordi nu skal de til at betale for det ellers. Så det synes jeg helt klart, der skal gøres noget ved det. Der er en polsk professor, der fortalte os omkring de unge mennesker, så er det dem, der skal bære systemet videre, også med at brede kommunikationen med det engelske sprog. Og det synes jeg, det er godt at fremhæve. I hvert fald at det er de unges tur nu til at stå frem, fordi der er mange af de ældre mennesker, deres forældre og sådan noget, de kan ikke sprog, og de ved heller ikke, hvad. Dermed siger du så også, at rejser af den her type er det gode, altså? Bestemt, altså. Jeg har slet ikke forestillet mig Polen på den her måde overhovedet. Vi havde regnet med, at vi skulle komme her ned til støvskyer, for man havde hørt så meget om de kulminer, men det er der ikke noget af. Jeg vil godt sige, at jeg synes, det er sådan lidt åndssvært, at der ligger en kulmine midt inde i en by, men jeg tror ikke, det generer folk, fordi altså, luften er der god, og naturen er skøn, så jeg tror ikke, det er noget, der berører folk sådan meget. Nej. Nu meget forurening kan man jo simpelthen slet ikke se. Det har du så ret i, men altså umiddelbart som altså, jeg ved da, nu har jeg været i Polen før, men dem, jeg snakker med forholdet, de troede, vi skulle ned og ikke kunne se solen. På grund af bare forurening. Det er der jo nogle gange i Holland blandt andet, og, hvor man simpelthen ikke kan næsten trække vejret. Men sådan er det slet ikke. Nu er det måske bare forurening, der måske er i jorden rundt omkring. Og,
Og man kan også, der er nogle træer godt nok omkring den der kulmine, hvor man kan se, at de går ud. Men altså, stort set synes jeg, at Kona er flot land. Har I fået flyttet mange fordomme? Jeg har fået flyttet utrolig mange fordomme. Men der er stadigvæk nogen, som der passer rimelig godt til, hvad jeg forestiller mig derhjemmefra. Kommunikationen, som jeg sagde før, var en af tingene. Og der er mange steder, hvor de lige kan sige et enkelt beløb eller sådan noget, så kan man ikke rigtig stå og bruge dem prisen, som vi også var blevet fortalt, at det gør de også nogle gange. Men landskabet har imponeret mig meget. Der er mange dejlige farver og så videre. Så nogle ting, man også kan sige ved Polen, det er, at regner man med, at man skal ned til Beverly Hills, så skal man tro om igen, fordi som sagt, det har været lukket, og de har ikke rigtig haft de muligheder, som vi har i Danmark, med at forny altså veje i det hele taget, eller byerne, så det ligner altså sådan noget, som det gjorde for 50 år siden, hvor de ikke kunne komme til det. Og så har jeg lige hørt noget om, at hvis det andet er, en familie begynder at forny deres hus, så kan de godt risikere at blive smidt ud af det, så nogle af de høje kan få det. Så jeg tror også, altså, det er også noget med, at det er meget, meget dyrt for dem at gå ind og tage lån i banken. Ja. Så de bor simpelthen tre familier i et hus, altså bedsteforældre, forældre og børn. Er de fattige? De er, lad os sige på den måde, det er billigt i Polen, men i vores øjne er de fattige. Der er vi altså millionærer, når vi kommer her. Trebinia ligger i et spændende kulturområde, og som turist er der nok at se på. Ved floden Wisla ligger den smukke gamle by Krakow, der var Polens hovedstad i 6 århundreder. På toppen af det 25 meter høje kalkstensbjerg Wawel ligger resterne af det tidligere kongelige slot. Ved indgangen til slottet bliver vi venligt modtaget af musikanter. Slottet er en kulturperle og byder på mange århundreders arkitektur. Ifølge sagnet regerede en prins ved navnet Krak på Wawel, men i hulen under slottet boede en drage, der ville æde byens befolkning. Prinsens sønner fodrede dragen med et lam fyldt med tjære og svovl. Den hårde kost gjorde dragen så tørstig, at den drak for meget vand og sprængte sig selv. En efterkommer af den gamle drage står stadig foran hulen. Markedspladsen har ligget på den nuværende plads siden år 1257. Og med sine 200 gange 200 meter var den en af sine største markedspladser i Europa. Markedshallen er en af de mest bemærkelsesværdige bygninger i byen. Den 100 meter lange hal er opført omkring år 1300 for at beskytte de handlendes boder. Der foregår i dag en livlig handel med alt inden for kunsthåndværk. En tur i hestevogn giver en god oplevelse af Krakow. Problemerne for nutidens Krakow er de store industriområder, der ligger omkring byen, og dagligt sender store mængder forurenet luft ind over centrum og de gamle bygninger. Under 2. verdenskrig led området i og omkring Krakow meget under tyskernes krigsaktiviteter. Ikke langt fra Krakow ligger Auschwitz, der oprindeligt var en polsk kaserne, men som tyskerne indrettede til udryddelseslejr. Sammen med det nærliggende Birkenau var Auschwitz skueplads for nazisternes overlagte mord på 4 millioner mennesker fra 28 forskellige nationer. Stedet er næsten fuldstændig bevaret og indrettet til museum. En række lokaler indeholder beviser på forbrydelsernes rædselsfulde omfang,
i form af bjerge af sko, legetøj, briller og hår fra de dræbte. Det er en stærk og særpræget oplevelse at besøge Auschwitz. Her sidst på dagen besøgte vi Auschwitz. Nu, man har jo hørt en hel masse om, hvad tyskerne gjorde med jøderne. Og Auschwitz var en af de steder, hvor det foregik. Hvad synes I om det? Var det noget, der gjorde indtryk på en? Ja, det gør indtryk på en, når man kommer derned, når der bliver slået 200-300 millioner mennesker ihjel dernede. Ikke? 20.000 om dagen. Ja. Det første, man kommer ind og ser, ikke? Det er... Der er blevet slået så mange ihjel der. Jeg ved ikke, hvor mange der bliver slået ihjel. 3,5 millioner. 3,5 millioner. Så selvfølgelig gør det indtryk på en, ikke? At nogle mennesker kan være så lede mod hinanden. Det er ikke rigtigt. Også når man kommer, det er ikke til at fatte, at det er sket. Fordi gaderne lige er pænt farvet og sådan noget, ikke? Og det er bag små glasmontre, der. Ja. De ser ud til at nyde det til sidst i hvert fald, fordi alle mulige laboratorier og... Ja. Og så også den måde, det er bygget op på. Det er så gennemført, gennemtænkt, at det er den sygeste støjer, der sidder og gennemtænkt det. Han har haft kaldt låget eller sådan. Men ja, det kunne jeg godt tænke mig lidt, fordi det er nok den umiddelbare reaktion, ikke? At de må have knaldet låget, eller de må være grusomme, eller de må være... Men det er jo noget, der har været i system. Altså, det er jo forlængelse af politik. Altså, det er jo noget for at opnå et politisk mål, at man har gjort. Og det er jo uhyggeligt. Altså, og det er også uhyggeligt, at den foragt for liv, som det har... Det er jo klart foragt for livet. Og selv fire mennesker i en lille celle der, de kan hverken gå eller stå inden den celle. Man må jo altså plante sine følelser et eller andet sted for at kunne være med i at... Det umiddelbart, man gjorde, når man kom derind, ikke? Der lagde du dine følelser der. Ikke? Så du skulle ind og se den igen, så skulle du hente den, når du gik ud. Ikke? Under de 40 år med kommunistisk styre, var Polen i princippet et ateistisk land. Trods det, eller måske derfor, er landet det mest katolske i verden. Næsten 90% af befolkningen er katolikker. Når der er gudstjeneste, er kirkerne fyldt til sidste ståplads. Michael, du og Allan var de eneste forholdet, som fik lejlighed til at besøge en polsk familie. Hvordan fik I det besøg sat i stand? Det var torsdag, der kom Arthur hen til os og sagde, at han kunne godt tænke sig at vise os, hvor han boede. Mere fordi vi har haft, da de var i Ishøj, der var han hjemme og se, hvor jeg boede. Og så mente han åbenbart, at han kunne godt tænke sig at lige vise, hvordan han boede. Også mere fordi han ville godt vise sin computer og sådan noget. Og det sagde vi da ja tak til. Det sprang I med på? Ja. Ja. Kan du fortælle lidt om det indtryk, du fik af mødet med privatlivet i en polsk familie? Jeg synes, det var hyggeligt nok. Ja, der var ikke noget. Hvad skete der? Ja, vi blev hentet der om lørdagen. Så kørte vi ud til ham. Og da vi så kom der, så kom familien og sagde goddag. Og vi blev vist ind i stuen. Budt på kaffe og kage. Is. Sandwich. Frokost. Kiks. Dansk vand, øl og ja, det hele, ikke? Det lyder som et meget gæstfrit besøg. Det var det meget gæstfrit, ja. De var helt klart glade for, at vi gad at komme og sige goddag, ikke? Det kunne man også sådan... De var hele tiden ude og spørge, om vi manglede noget eller noget. Og det gjorde vi jo sådan set ikke overhovedet. Vi havde, hvad vi havde brug for. Hvor boede de henne? De boede lidt uden for byen. Jeg kan ikke lige huske, hvad navnet på byen. En lejlighed, eller i hus? Ja, de boede i en lejlighed. Hvad? Jeg fik indtryk af, at der boede en familie mere. Og jeg tror, det var en treværelses. Måske en fireværelses, vi så ikke hele huset. Og så var der have og alting. Så. Noget, man spekulerer på, når man kører rundt dernede, det er, at husene udefra ser ikke særlig velholdt ud. Så kunne man være meget nysgerrig for at vide lidt om, hvordan ser de ud indvendigt? De er meget hyggelige. Det bliver vedligeholdt sådan nogenlunde. Mere fordi, hvis de gør for meget ved lejlighederne, så når de ikke selv ejer dem, så er det kommunen, der har lejlighederne. Så siger de, jamen nu er den er jo finere, nu koster det mere at bo her, eller også kan I godt gå ud, nu skal der nogle nye ind, der vil betale mere. Ikke? Så derfor gør de ikke så meget ved vedligeholdelsen af deres hus. Men det der er, det bliver der holdt. Men det er et begreb, vi kan håbe på, måske forandrer sig nu her, hvor der er kommet mere demokratisk styre. Jeg har også fik indtrykket af, at det er kun noget, de lejede. Jeg tror, at mange af dem, de vil godt eje deres hus. Så det kommer vel også på et tidspunkt. Fik I noget indtryk af familiens sociale status?
i forhold til, hvis du skulle prøve at sammenligne med dansk, det danske niveau? Svarer det til middelklassen? Ja, middelklassen. De havde det, man havde brug for. Det var ikke fattigt, det var ikke rigt. Vel? Hvad mener du med brug for? Ja, de havde jo sådan bil, tv, stereoanlæg, video, parabolantenne og computeren. Det er alle de her meget moderne ting. Komfurer. Ja. Ligesom dansk middelklasse. Ja. Men er det ikke lidt statussymboler, dem du omtaler der? Jo, det er det måske nok. Ikke? Men jeg tror ikke, det er alle dernede, der har for eksempel farvefjernsyn og video. Nej. Måske farvefjernsyn, men ikke video i hvert fald. Og heller ikke stereoanlæg. Hvor stor er husstanden? Hvor mange mennesker bor der i lejligheden? Der bor fire og en hund. Det gør der så højst sandsynligt stadigvæk. Så det bor. Der bor fire og en hund. Er det noget med far og mor, der er ude at arbejde for at opretholde økonomien, tror du? Nej, jeg fik indtryk af, at det kommer faren, der arbejder. Og moren gik hjemme og passede på Arthur og Hildebror. Hvad laver han? Han er kulminearbejder. Det kan jo være spændende at få, men nu også når du fortæller lidt om de ting, de har fået anskaffet. Om I har et indtryk af, hvad indkomsten egentlig er om måneden for... Cirka 3 millioner zloty. Ja, den skal vi lige have oversat til dansk. 1000 kroner. 1500 måske. Deromkring. Mellem 1000 og 1500. Størstedelen af landbrugsjorden er privatejet. Kun ca. 20% tilhører kooperativer. Og afgrøderne er kun lige store nok til at dække det lokale behov for landbrugsprodukter. De små landbrug og forældede dyrkningsmetoder gør, at udbyttet ikke er tilstrækkeligt stort til eksport. Det er nu tid til hjemrejse, men forinden skal vi til reception, hvor de unge polakker fremviser de informationsmaterialer, de producerede i Danmark. I øjeblikket kører vi jo et fælleskommunalt projekt, hvor vores medarbejdere på afdelingschefniveau har været ude og se på de kommunale administrative områder, hvor de ønskede at få noget bistand, så de kunne etablere nogle systemer, der passede til deres forhold. Det drejer sig både om skolevæsen og fritidsområdet. Det drejer sig om teknisk ting, såsom veje og deres vedligeholdelse, kloakker og vand og alle disse kommunale forhold, man i øvrigt kan tænke sig. Og det har betydet, at de har haft folk heroppe, og vi har haft folk dernede. Vores folk har været hernede 8-14 dage. Med i bussen til Danmark fulgte to polske piger, der skal tilbringe 2 år i Ishøj. Og hvordan det går, vender vi tilbage til i en senere udsendelse.